Helene Hørløk mestrer en helt særlig genre. Hej, jeg er Helene Hørløk. Jeg glæder mig til at give jer et brag af en koncert på DK4. Se koncerten, der rummer et flot repertoire med klassiske og nye crossover-sange, der er arrangeret med nordiske vibes og strygeinstrumenter. Og få de personlige historier, der knytter sig til sangene, når der er koncert med Helene Hørløk, live fra Studie 55 her på DK4.